i telt, og så jeg sover ude hele natten, så jamen, hele sommerferien. Vi ses lige om lidt. Jeg tænker, at vi skal tage den her plade, og så tage den ind der. Vi ses lige om lidt. Hej. Bare så ved det, jeg er ny her på YouTube, så hvis I undrer mig over, at I ikke kan se mig før, så er det derfor. Nu skal vi lige tjekke, om alle pløkkerne de sidder rigtigt, så hej! Nu har vi lige fundet ud af, at nogle af pløkkerne de er alt for langt ude, så nu er vi nødt til at tage dem længere ind. Hej, og nu skal vi sætte døren i, og så skal vi se, hvad vi skal gøre efter, men ja. Og hej! Så nu er vi ved at tage gulvet på, så vi måske godt kan se, men ja. Nu er jeg inde og hjælper os. Så ses, hej! Jeg er en lynlås. Find lynlåsen. Jeg synes. Og jeg vil have det lille en fejl, så det er rigtig tændt, så det er fordi, hvis vi lige kigger herover, så tror vi, at den skal igennem begge to. Så det gør vi lige. Så det gør vi lige. Vi ses senere. Far, tog du ind her? Ja. Og så skal vi tage alle pløkkerne i her. Ja. Ronny. Må man jo være en muldvarp. Og så skal vi fejre, at vi har fortalt det op. Da! Og ja, nu er vi færdige med teltet. Ja. Så jeg håber, at I har nydt den her video. Og så håber jeg, at I giver det et like. Og så ses vi sikkert i en anden video. Men vi skal sove nu, så hej! Hej hej!